Hold. Hej, venner. Så blev det sgu jødedag, og det betyder to ting. For det første, så er det den travleste dag på hele året for en landbetjent. Og for det andet, så er min telefon lukket hele dagen. Hvad sagde den Knudsen? Kommer du der? Ja. Med juleøl? Ja. Jamen det er da først i aften, det blev frigivet. Nå, du kom forbi en hestemål. Var det lige nogen sammen, men så var en hund. Ja, det lyder da voldsomt. Ja. Men Knudsen, det er jo de rene tyvkoster. Ja, ja. Dem er du sgu nok nødt til at gå tilbage med. Nej, for dem. Jeg går tilbage med. Mjøl. Nej. Og Knudsen, før du går tilbage med dem, er lige én ting, vi to skal huske. Hvad er det for dem? Det er at drikke dem først. Ja. Ja, det er godt nok. Ja, knap du sådan en op. Ja, der tog jeg fusen på dig, hva'? Ja. Nej, nu skal vi, jeg tror altså mig og Knudsen, vi kommer til at få lidt travlt nu. Men I må holde jer munter derude, og have en rigtig god jorddag. Og husk nu, ikke at gøre noget, som undertegnene ikke vil gøre. Det vil sige, alt er tilladt. Hold jer munter, venner.